Hallo og velkommen til. Ja, der spiller vi simpelthen noget Fall Guys igen, og det gør vi sammen med Nufi, Billy og Isco. Og vi lavede den regel, at hvis tre af os skulle igennem første runde, eller så startede vi forfra, og så spillede vi egentlig bare en del. Jeg tror, vi spillede et par timer, så jeg har klippet meget i det. Det går op, at der er nogle sådan spil, hvor jeg ikke viser alle runder, eller klipper det meget ned, for det altså, det bliver rigtig, rigtig langt. Også for langt. Så det må I lige leve lidt med. Men hvis I kan lide det her, og hvis du ser mere, så smid gerne et like på videoen. Det er der så stor pris på. Og abonner selvfølgelig også. Og bare skriv ned i kommentarerne, hvis du gerne vil se. Så skal jeg nok lave noget med Eddie. Okay, vi skulle du ikke spille det okay, før? Jeg trykkede play. Er det, det er dumt. Du synes... Hvad? Prøv at se mig. Kæft what the fuck? Kæft for dig søde. Jeg har ikke nogen skins, man. Jo, du har. Jeg fik, jeg fik en invite af en anden lige, da du inviter mig. Du lige inviter hvorfor mig. Hvorfor får man bare et eller andet? Du har også en eller andet billig. Så hedder man bare Fall Guy eller andet mærkeligt. Nå, men jo, jeg har sådan en bjørn, og så har jeg også den der pink. Ja, nå, den nye så. Jeg har købt en Rex i shoppen. Kæft, jeg er søde. Jeg har Gradient Dots. Vi skal det forhindringsbane. Du skal bare hen i mål som en af de første 39. Ja, men er 39. Men vær opmærksom på, at der er sådan nogle små gaps, når du sådan går fra et slags level til et andet. Ja. Hurtigt at hoppe. Det ved jeg ikke helt. Og det kan godt nogle gange være en fordel, at vi skubber den der. Ja, det var ikke. Ikke der. Ikke alle. Jeg ved, kan de ikke lige lade mig rejse mig for at sådan i der? Nej! Nej, oh shit. Jo, det virkede. Perfekt. Skubbe ned! Kan jeg have en chance for at komme tilbage? Åh nej, der var lige på, at jeg røg ud over. Åh nej. Isco, han Isco, det er faktisk dumme. Åh shit, der røg jeg langt tilbage. Jeg røg ned. Nej, hvor er dårlig. Det er ikke... Men er du ikke 4035? Det smager fast. Der kan jeg ikke komme forbi der. Nej, du hopper lige ind i det. Jamen, jeg tænkte, jeg skulle skynde mig. Ja, jeg kan simpelthen ikke... jeg kan ikke finde timing her. Det der, den er for... Du er jo stød. Den er done. Ja, den, I spiller den videre. Bare tre kommer videre, tænker jeg. Isco, han struggler. Isco, han kan ikke komme over. Jeg kan ikke komme over. Jamen, det er også svært at hoppe med et fucking æg, jo. Ja. Det er det, Nufi. Åh, Nufi redder den. Nufi, hvordan ser du ud? Jeg er blå og orange. Billy, du døde, gjorde du ikke? Jo, jeg gjorde. You little bitch. Jeg kastede mig bare på nåde. Ja, mit lagger stadig ikke, når jeg spækker. Jeg ved ikke, hvorfor. Det hakker jeg helvede til. Hvor er Isco'eren, han er i de to? Er der tid på, eller er det elimineret? Der står mange, der skal. Det er både tid og... Hvilke farve bukser har du på, Isco? Jeg har sådan potteplantebukser. Hov. No. Der er en anden kaktus ting. Jamen, den ene har ikke... Den ene har ikke... Nå, så de blå der er de kaktus. Okay, det er potteplante. Ja. Ej, den er ule, den er cute. Ule? Er du fast i Isco? Hvad var du fast i mig? Nå, den der. Jeg kan tage ikke på noget, hvem du er. Nej, faktisk. Alle mod Billy i næste game, Hansen. Nej. Billy hader også. Så holdet hader Billy. Ja, det er sådan, det fungerer. Ej, fodbold! Det er så nej! Den er så lang tid. Den kan jeg godt lide. Det er 50-50, eller hvad? Ej, det er det ikke. For Golden Striker, Isco, han er der. Åh, han headbutter. Nej! Nej! Åh, fiberredning. Ej. Nej! Nej, Nufi. Nej. Vent lige dit første spil. Det kunne være sindssygt. Det kunne ligne dig. Det er det eneste spil, jeg er god til, det her, så. Men der skal man ikke bygge, så... Nej, der skal ikke bygge noget her. Oj. Jeg har taget på sin chance for en af os, som I gav en af os, men en af jer. Ja, nu jeg er ikke med. Nu er næsten. Der er 75% chance, også selvom det ikke er rigtigt. Ja. Ja. Der er 100% chance, fordi mig er nu, fordi jeg er så gode. Det er faktisk rigtigt. Hvad skal jeg gøre? Nej, den er for hårdt. Den er forfærdelig. Du skal have halen på dem, der har en guld hale, og så skal du bare grab den med et tryk shift på dem. Go run! I skal run! Nej, hopper. Nej. Hvorfor? Nej. Ikke den vej. Nej. Isco. Nufi har den. Nufi. Den har du, Nufi. Jeg har den, Nufi. Okay, det er et perfekt tidspunkt at få den på. Ja, den har du. Så vandt jeg ikke mit første spil, nu. Ej, det er igen, det er team effort. Ja, Isco, det var lige så meget din, som det var min, den her. Ja. Jeg prøvede ellers at bare holde den tilbage. Jamen, det var mig, der fejlede. Det var godt, vi vandt. Ja. Det var altså det på første game win for mig. High five på 3. 1, 2, 3. Skide godt. Det var godt. Du var også med i sejren, det skal du vide. jeg røg ud første runde, det er lige meget. Der er aller forrest, de har bare været fucking okay. Heldige at blive ramt hele vejen frem. Jo. Der røg jeg langt frem. You love to see it. Ej, nu. Ej, det kan jeg så ikke lige se det der. Nej, det skete ikke det der. Gid den der fucker af. Nej, jeg tror ikke, jeg klarer den. Hey! High five!
overhovedet ikke. Hold for en på tre. Hej. 1, 2, 3. Jeg føler kun, der var en, der high-fivede der. Ja, jeg gjorde ikke. Jeg troede, min Morten og Peter stemme, det angav lidt, at jeg ikke var klar på et klap. Man skal bare gå efter, når Hvordan? Du er på vej ned ad rampen, skal man gå efter den, som er oppe. Ja, jeg klarer den som en af de sidste. Ja, han nåede også lige. Huha. Er alle med igen? Ja. Jeg lige kommer op her. Ja, tak. Au. Au, jeg vil bare vælge til at bolde. Kan du vide, hvad jeg er gået i gang med at se på Netflix? Nej. Pokémon. Åh, sådan. Alle de gamle. Ja. Det er sjovt nok, der er nogle af afsnittet, som er sådan... Eller jeg kan ikke huske helt afsnit, men jeg kan sådan huske... for eksempel der, hvor Pikachu er mod Raichu. Det kan jeg huske. Ja. Nej. Ikke ryge ud, lille mand. Kalder også min penis. Hey. Lol. Nej, jeg tror jeg dør. Ej, Nuffi. Jeg har fucket op her. Jamen, jeg har fucket op. Jeg kan ikke komme over de der runde ting, der går opad. Ej, nej, jeg er Gucci. Nå, vi er billige at køne med. Puh. Smadret der. Oh, shit. Den. Ej, han er heldig, han bliver bare skubbet ind i en timing, mand. Åh. Oh. Åh. Kom nu med det, vi skal bevæge os, hvor, fordi jeg er først. Hvornår, ja, der er pussy her. Så. Ja. Åh. Nej, jeg blev skubbet ud. Nej. Nej, I stop. Ikke skubbet ud. Nej, jeg blev skubbet ud. De pussy her. Nej, så skal du til at skynde dig. Hvor skal jeg hen? Vi er jo ikke blevet. Nej. Åh, kom over der. Ja. Nej, jeg blev fuldstændig smadret der. Kan lige åbne her. Tak. Åh, skønt. Åh! Jeg lavede en sats over, og jeg blev ramt på benet. Bare følg efter køne. Ja, wait, du skal huske på, hvilke frugter der er på jorden. Hvor køne? På hvad? Hvor fanden du? Hvad skal jeg sige? Der kommer frugter på dig. Dem, du står på. Og skal du huske dem, for så kommer der om 14 sekunder en på tavlen. Kirsberg, jeg har ingen idé. Hvor var her eller her? Pas. Fuck. Nej! Ej, den nåede jeg sgu ikke se nogen af. Du ved vi alle sammen. Jeg gjorde også. Ja, jeg tror jeg. Du ved jeg. Fuck mig dårlig. Jeg så ikke nogen kirsebær. Nej, okay. Jeg trommer mig ihjel, jeg bærer igen! Man kan ikke være der. Hop, nej. Jo. Jeg er lille nu. Ej, den ligger et eller andet i vejen der. Der er en, der skubber mig fra. Åh, den der. Blå. Jeg kan være blå. Ja, vi er røde. Skal vi ikke bare sabotere et hold? Jo. Altid blå. Okay. Vi skal lige have de her bolde over på vores halvdel. Kan man skubbe dem, eller skal man... Nej, man skal bare skubbe dem. Ja, man skal skubbe dem. Hvis vi bare bliver enige om, at Kugle ikke skal have nogen. God leg. Jamen, blå har ingen jern. Vi beholder bare sådan her nu. Sådan. Så holder vi bare på dem, ikke? Ja, jo. Der er ingen grund til at prøve. Nej, Kugle, jeg må tjene. Nul. Ja. Lidt blå. Men det er også blåagt. Ja, også fortjent. Og I vil være blå i to. Ja, det er rigtigt. Kugle er altid bare sådan medfølgelig. De vinder aldrig. Nej. Taber heller aldrig. De er der bare. Har I alle sammen spillet Pokémon Go? Ja. Hvilke hold var I der? Jeg har ikke spillet det. Jeg kan faktisk ikke huske. Jeg kan huske, hvad de hedder, men jeg kan være blå. Altså, hvis jeg lige får logoerne, tror jeg kan huske det, men... Jeg var flikker. Det er Zapdos, Moltres og Articuno, der er logoerne, men dem ved du ikke, hvad det er. Shut up. Det var Mystic, tror jeg, det hedder. Jeg kan ikke huske, de andre hedder. Der er noget, der hedder Instinct. Jeg ved ikke, hvad for en af dem det var. Og så kan jeg ikke huske, hvad den sidste. Valor hedder den sidste. Jeg kunne lige huske. Hvad hedder den? Valor. Mener jeg, Valor, eller man... Hedder Valor. Au. Wow, det stiger hurtigt nu her. Der var sådan en valg der. Øj, der var en, der bare nikkede den til Mars. Jeg gad godt, man kunne fjerne musen på dem. Hvor er jeg hen? Ej, det er ikke godt. Jeg klarede det punkt, jeg ikke kunne klare før. Godt, Isko. NEJ! Fuck off! Døde du? Nej, der var bare en, der skubbede mig ned, så nu er jeg ved at dø! Jeg dør! Åh nej, Nuffi. Nuffi, han er død. Hvis folk ikke kunne høre det, så er Nuffi, han død. Ej, du... Jeg er nummer 5, og Isko nummer 6. Det værste er, at jeg faktisk virkelig godt lide det, men folk kan bare ikke finde ud af de der fucking at gå væk fra hinanden på de der pulser. Jeg er bange. I. Åh, de dør, når de bliver så godt, ikke? Hvor er Billy henne? Åh! Billy, hun er livet. Ham der, han laver en save! Hvor spiller du ham hvide der? Ja! Hvordan fanden er han ikke død? Der kom han ikke. Jeg ramte noget. Så bare videre. Bolsje, boy! Nej, jeg har det! Ej, nu! Kom til at hoppe, så har jeg været nede i det der hul. Det er godt, de vundet hoppe, jeg har ikke set hullet. Det er fint, ikke?
Gapning. Oh. Jump showdown, det har jeg ikke set før. What the hell? Vi prøvede det der kønne, gjorde vi ikke? Nej. Bare ikke i finalen. Nej, jeg har ikke prøvet det. Men de kører forskellige hastigheder, så man kan blive virkelig fucked. Dem der. Der er en røg. Der er to, der røg. Der er også huller i jorden. Ej, men dinosaur. Kunne jeg opmærksom på, at der er huller i jorden? Ja, det kan jeg godt se. Jeg var ikke ekspert i huller i går. Det fuckede mig lidt. Hello, Starboy. What the fuck? Det er ikke mig krop. Jamen, det er fordi... Åh, nej. Åh, I er fucked. Nemt. Brandstrid. Ja, brandmand, det er også... Brandmand? Fandme, der er mange stripperbrandmænd. Ja, det er der. Det er bare en anden branche, tror jeg. Ej, det er lidt langtrunken, synes jeg. Kan du ikke bare tage fat i en af dem, og så bare håbe på det bedste? Fuck, hvor brandmanden op. Fuck, hvor brandmanden op, mand. Wow! Det virkede. Det virkede. Ej, med genius. Hvordan ordnede du selv? Jeg ved det ikke. Der er en tråd, han hoppede over ham der. Bare vores i den her fra. Spil dit eget spil. Okay. Jo, det er med intent, så. Fuckede brandmanden op. Jamen, jeg overvejer det. Der blev han nakket, tror jeg. Nej! Hvorfor du fucker bare dig selv op? Nej, det gør ikke. Han ligger ned! Ja, nej! Hvordan er han ikke ud? Dommer! Dommer! Ja, nej! What? Så er det bare ISK. Selvom han... Ej, det er stadig en holdpræcision. Det er holdpræcision. Det står der bare ikke. Nej, men det er det. Jeg skal lige have vundet en. Jeg vinder lige den ene næste. Jeg var vinde. Kæft, jeg er en sød dinosaurer. Jeg var over. Jeg er den gode dinosaurer. Det er en god film. Den gode dinosaurer, den er fucking synd. Jamen, den er her cute. Det er Arlo, ikke den hedder? Jeg ved ikke, men faren dør, det kan. Ja. Okay, spoiler. Har du tænkt dig at se den? Det er en film fra... jeg kan fortælle dig, den er fra... 2015. Så ja. Ja, altså lige nu der sidder jeg og ser Pokémon fra 97. Det er rigtigt. Jeg kommer nu. Jeg kommer nu. Ej, det lyder ikke kødet fra, ikke? Jo. Jeg er ikke gammel nok til. Du er 19. Den kan du ikke bruge mere, den der. Jeg er forrest. Ja, lige bag dig, Isko. Ej, så bliver jeg hævet i. Hvad er det for noget? Nej, jeg har ikke bedt om at få behøvet. Nej, se, nej. Kør da! Undskyld. Nej, det skal nok være nogen, der får. Jeg bliver færdig først, tror jeg, mindre jeg lige bliver nakket om bold. Isko, han er nummer 4. Yes. Nice. Jeg er også med. Jeg er også med. Den kan jeg godt lide, den der. Er Nufi med? Nej! Jeg var lige på en målstregen! Nej. Åh, jo. Så falder min lille mand ned. Hvilken af dem? Sød lille blomstur på hovedet, Isko. Jo, tak. Jeg synes også, den var pæn. Nej. Det står godt til den andre. Det er offer, så det der. Vi taber kæmpe. Vi skulle blive i midten. Mål nu. Sådan. Vi får mål. Det er rent tilfældighed. Nej, det er fordi, det er United nu. Oj, der er endnu et mål. Så får de mål. Okay. Isko. Oj! Det er comeback! Kæmpe comeback! Nu skal de lige score... Med 3 sekunder igen! Jeg troede ikke meget på den, da vi var bagud 2-0. Nej. 2-0 er den farligste føring. Ja. Jo! Han bliver ramt! Jo! Nej! Det kan være en misser. Ja, Isko! Løb! Du er forrest! Nej, du er ikke forrest, du er tør! Jo, hop! Ja, da! Nej! Fik du den ikke? Nej, jeg fik den ikke! Nej! Oh. What? Nej. Fuck. Kom igen, Isko. Det var et hæderligt forsøg. Ja, det var det. De der balls der, de rammer mig lige i mit face hele tiden. Jeg blev lige kun. Love to see it. Hey, ikke skub mig ned og ramme den. Hvad er det for noget? Er jeg sidst nu? Det håber jeg ikke. Det er lidt. Ja, nummer 2. Okay, bare flex. Ja, men jeg flexer lige. Bare lige når jeg fejler, så tænker jeg, så vi godt lige vide, at jeg var nummer 2. Jeg var der, jeg var med. Jeg håber, der er nogen, der fejler heroppe. Okay, hvor er den her? Jeg er lige bag is. Nå, glem det med jer nummer 2. Okay. There are too many big balls! Ja, nej, jeg kan ikke komme forbi. Alle i mål. Ja, der var ikke nogen, der skriger. Så det tænker jeg. Nej, det er sgu nu, fordi du er på at skrige. Ja, true. Ej, der er en nummer 1, tror jeg.
Oh. Wow. Flex, ja, igen, kæmpe flex her. Og han... Jeg er nummer anden sidst, tror jeg. Han kommer nummer 1. What? Det vigtigste var, han kom. Jeg kom. Ja. Det gør jeg. Men hvad? Jeg kom. Vi så... Nej, hvordan fanden er det her? Et eller andet. Okay. Jeg klarer den som den sidste. Så vi er alle sammen igen. Jeg tror, hvis du rører af en gang nærmest, så det... Eller hvis du rører af sent, så er det også bare GG. Ja. Jeg tror klart, det hjælper at hoppe. Jeg tror måske, jeg kommer i mål. Altså dem, der får os, de har ikke hoppet. Jeg er en af dem. Jeg er ikke hoppet, nej. Au, jeg bor lige... Ej, jamen, jeg har skåret nu. Au, okay, lige her. Last minute her. Nej! Nej, så det! Pytter! Jeg er kvælder! Au, kommer jeg med? Jeg kommer ikke med. Nej. Det var det, jeg kaldte et choke, det der. Jeg så slet ikke den der komme. Er det kun kylde, der klarer den der? Kom bare. Jeg tror jeg. Jeg var nummer 2. Jeg var ude af den der rampe der, så kommer der bare en lock ned fra målet. Det er den her vej. Hvor var du? Åh. Nej, fuck. Du, kan man ikke lige skubbe ham her over, så han kan Nej. Åh. Pis! Nej. Jeg skal til at skynde dig. Ja, det går, hvad det gik i det her. Ja, for jeg har fundet... Ja, de har fundet... Der er den eneste vej, hvor du ikke kan løbe. Hvad sker der? Ja, men det er, fordi jeg gerne ud og være med sammen med holdet, jo. Der var en isko op, vi er alle sammen. Nej, jeg kører den. Nej, det er ikke galt, det der. Det er ikke godt. Nej, det er ikke. Så. Oh no! Hav, jeg blev skubbet til. Vi skal... Nej, jeg røver ned. Åh, kan jeg nå det her? Ja. Åh, så skal vi bare op, hvad der? Vi skal bare... Nej! Åh, nej! Hvorfor kaster du? Sådan der. Ja, okay, jeg kommer. Gå, lille mand, lille manden! Op. Jeg er med her. Det er helt sikkert. Hvem er med, og hvem er ude? Jeg nåede det ikke, jeg tror, jeg var sidste mand! Hvor mange kom med? Mig. Okay, så det er kun Isko, der går med. Hvorfor? Ham der, han er pissegod til at tage den igen, lige når jeg har fået den. Ej, hvad laver okay, what? Ham er han ej, han hacker jo. Åh, det gør han ikke. Han er bare stået. Nej, okay, folk er gode til at hoppe, så man ikke kan få fat på den. Ja, ham er han. Han var fucking sneaky. Kølle han ikke den pisse, det der. Nej, Nej, jeg har ikke mere. Min bliver hele tiden taget, lige snart jeg får den. Jeg vil bare gerne have en hale. Jeg laver lige tricket her. Hvordan fik jeg ikke den Nej, hale? Nej, jo jeg fik den ikke. Grabbede ham der. Oh. Jeg prøver bare at holde fast i de røde, så de kan få hale. Du kan bare rundt om igen. Gul, der har en hale også. Ja, yeah, men... Oh, fuck mig. Nu er det blå, der ikke skal have haler. Får fandme ikke nogen haler. Da. Jeg tror, det er farligt, at løbe dernede, Kønne. Ja, der var en, der tog min hale. Jamen, gul. Nej! Min hale, du tager den! Nej! Det er mig. Hej, Nufi. Hej. Vi, det er et kæmpe comeback, vi lige laver der. Åh, oh, der er en Luffy i dag. I will make comeback. Åh, oh, der var en kønne hej, der. Hej. Hej, red række. Okay, jeg trækker lige nu, like a trigger drawing. Oh. Så gå i hånd, to og to. Hvis man gør i børnehaven. Børnehaven, som jeg kalder det. Børnehaven. Åh, jeg tror, jeg når det alligevel. Jo. Nå lige. Jeps. Klarer vi alle? Ja. Der er nogen, der helt nøgne. Ja, det er lidt kinky. Så er en, der ligner lavet. Jeg tror ikke, du er gammel nok til det der, Billy. Det, jeg er ikke gammel nok til at spille det her. Der er mindst en underbukser på. Det er rigtigt. Man skal faktisk, det er faktisk 18 plus spil det her. Ja. Meget seksuelt. Jeg taber igen. Jeg er stadig ikke kommet ud af kanten. Ej. Åh, shit. Det første skal jeg, da jeg hopper ned, og så bliver jeg bare smadret. Bam. Nu ser du det her. Oh my god. Ja, nu er jeg ikke fra, hvad? Jeg var helt løb og snu jeg langt nu. Jeg når det ikke. Det gør jeg heller ikke. Ej. Nu synes jeg ikke, at jeg får flere. Nej. Det er bare rundt i ring, eller hvad? Det kan godt være. Den fik jeg. Ej, god tjek, André. Jo. TNT-uren nu, så bliver jeg sur. Jeg vil gerne have med. Kald det aldrig TNT-run, jeg kalder det bare X-Bleef, for det spillede jeg også i Minecraft. Connection error. Connection error. Ej, nu var jeg jo så tæt på at være. Røg du, røg du også ud? Ja, det gjorde jeg da. Nå, oh, man. Hvad det er nej. Det kan jeg ikke lige vinde. Get fucked. Vi skal alle sammen vinde. Ja, ja. Åh, jeg fik kæmpe boost der. Hex. Ja, du er også boostet i Go, mand. Hold ja, op. Lol. Det er sjovt, for det er sandt. Nej. Ej, jo! Ej, jeg er ikke for os. Jeg slet ikke for det er slet ikke sejt. Det er slet ikke sejt, det her. Jeg ved jo ikke, når I mobber mig hele tiden. Åh, Isko, du blokker. Ej, så bodyblokker du mig. Hvad? Ej, du blokker. Lad være med.
Kommer jeg med? Ja, I kommer med. Jeg løber i mål. Jeg failed. Failed du? Jeg kommer måske. Der var den dinosaur deroppe. Jamen, det er ikke mig. Jamen, jeg kommer, jeg er Gucci. Der kommer måske. Strømmen vil mod hinanden. Ja, det vil det. Det er lidt. Jeg føler med noget strøm her. Ja, ja. Jeg får boost. Det er den eneste måde, man kommer igennem. Hvis du prøver at kæmpe imod, så sker der ikke skid. Jeg kommer ikke rigtig med dig. Okay, det gør jeg. Jeg bliver bare væltet nu. Dodge the balls. Just dodge. Nah, fuck. Nah, da, fuck. Jeg løber bare hovedet på det bedste. Yeah, what the fuck, ha? Jeg er glad for den korte content, det er dejligt. Det er meget godt. Jeg tror også, der er sådan en bullshit-filter på. Det tror jeg også. Så ses den. What the fuck? Ej, du er toxic. Oh my god. NEJ! Ej, du bliver også skubbet ham der. Ham der, han dræber alle. Nej, jeg blev skubbet over... Fucking er vi alle sammen døde? Vi er alle sammen døde. Vi er nødt til at have en døde. Ja, I skal have en mere. Han stod bare... Okay. Vi skal ikke exit endnu. Åh, ja, ja. Jeg er exit. Jeg kan ikke se noget her. Vinklen er sådan lidt. Der kommer en sten. Jeg kan ikke se noget på vinklen. Ej, det... Nej, det var tæt på. Skal man grab dem egentlig, eller skal man bare... Nej, vi skal bare løbe ind i dem. Der er en stinker efter mig! Hvor nærmer det der ham, ikke? Dommer! Kan I få en nærmere den der? Jeg er ikke blevet stonket endnu! Shit! Ikke på vores score! Den er pænt. Jamen, hvis I tror på det, så vinder man. Okay. DAN! Vi skal bare over til et sted, så får vi alle der. Ja, jeg tror ikke... Et af holdene har også 60. Hvad fuck sker der, altså? Ja, det er råd, de får lige til den. Hver gang. Hvis der er lige en af os, der skal vinde mere, synes jeg. Jeg skal vinde, før vi stopper. Ah, så lang tid for fortsat vinde. Puha! Så lang tid. Ja. Jeg skal også lige vinde. Jeg var lige ved at vinde mit første spil nu. Hvem er den røde, der bare banker derover til gul? Ja, jeg ligger lidt gæld om. Det var undskyld. Jeg troede, det var kønne. Det var jo måske mig, ja. Det er det, jeg glemte. Okay, et blok. Den der skal over. Ja. Sådan. Okay, vi stjæler bare alle bolden. Ja, det gør vi. Ja. We have all the balls. All the balls. I take all the balls. Who wants the world? Balls. Det gør ikke så godt som det lød meget bedre i mit hoved, end jeg skulle sige det. Blå har ikke nogen. Bare sikre sig, at Blå ikke har nogen, så er det fint. Farvel, Blå. Jeg krammer med en. Jeg krammer med en, der ligner mig. Det er drømmen jo. Ja. At kunne have sex med sig selv. Nej, okay. Det var ikke det, jeg troede, den kom hen. Jeg plejer at slå mig selv ind, når man snakker og sige, du er en bad boy. Okay. Man så kigger i spejlet. Ja. Nej, ikke det. Gør du det, Kønne? Hænder. Okay. Altså, nu hvis du smækker mig i røven. Så det er ikke hold det her, der skal bare have en... Hvorfor? Hej Isko, jeg vil gerne låne din hale. Nej, lad være med til min hale, please. Jeg løber rundt herinde og satte på, at folk ikke kan se, at man har en hale. Jeg vil ikke tage... Giv mig... Ej, så tog han igen. Hvordan tog han den igen? Jeg stjal en præne af jer. What? Var det en brej, du sagde? Ja. Hvorfor får han ikke der? Hvorfor får han ikke der? Ej, der burde jeg skamme ud der. Det er jeg ikke tilfreds med. Også handsker på, så det er rigtigt. Det er rigtigt. Du Peter Tjek, du har også hat på. Ja. Ja, den er... Nej, den er ikke. Jeg er jinxet det. Der var to der. Åh, dobbeltredden. Ej, okay. Ja, jeg redde den ene. Jeg kan ikke tage begge to. Jeg har ikke... Jeg kom to på. Mine arme, de er ikke så lange, mand. Prøv at se. Lad mig emote. Hun landte bare på ryggen. Rygplasker. Eller hvad man siger. Kom nu, lille mand. Frem. Pickle, boy. Lille mand. Ej. Nej, han slår mig lige i armen! Ej, det var også lidt... Billy har den der! Nu skruer jeg, Billy! Nej, jeg tog den her ud! Billy, der tog fat i mig! Billy, den røg direkte i mål! Den røg, ja! Åh, sidste sekund! Det var en anden med hjelm, der skød den i! Bossa beater! Hvad vinder I? Måske? Altså, prøve. Jeg gør ikke, det er helt sikkert. Nej, åh, der var I! Okay, Billy, vi skal spille sammen også. Ja, men jeg lader det. Ikke tage hinanden ud. Ja, jeg er gået væk. Siger Nufi, som tog Isko ud. Nej, det gør jeg ikke. Ej, du er tæt på. Ej, men det er bare... Hvordan er du ikke... Billy Hacker, confirmed. Hvordan fandt... Nå. Jeg var... Der er dig mod en. Nej, to. Der er to. Ja, de kæmper mod hinanden.
Ja, den ene er fuck. Hvis du falder ned, så husk at dive, fordi så bliver du lige lidt ekstra i luften, så hvis der er nogen, der falder ned samtidig med dig. Hej, fister. Åh, der er du færdig. Vandt du? Sad. Nej. Nummer to. Det er simpelthen en sabeltiger eller sådan noget, der lige vender der. Nej, det er ikke godt. Ej, du er tæt på. Nej, jeg er ikke glad. Så jeg har vundet, Nufi har vundet, Isko har været tæt på, Billy har været tæt Isko på. Isko har vundet. Billy det var en hold. Det var en holdsejr af mig, Isko. Det er rigtigt. Det er faktisk bare Billy. Det er kun Billy. Man er stadig i kronen. Hvad skal der tage ud over mig? Altid Billy.